er Jesper Ipfeldt og Mette Skov Jensen udrejsecenter Kærs Hovedgård vil snart kunne melde alt optaget. Inden for den nærmeste fremtid forventes det, at Kærs Hovedgård vil være fyldt. Det fremgår af et baggrundsnotat fra Folketingets ombudsmand. Notatet bygger på samtaler med repræsentanter fra både Udlændingestyrelsen og Kriminalforsorgen. Kærs Hovedgård er et tidligere åbent fængsel, der er omdannet til et udrejsecenter med plads til 400 personer. Der bor pt. 200 mennesker på udrejsecenter Kærs Hovedgård ved Ikast. De kan opdeles i tre forskellige grupper: afviste asyllandsøgere, der nægter at rejse hjem, størstedelen af beboerne, personer på tålt ophold, som myndighederne vurderer ikke kan sendes hjem, fordi de for eksempel risikerer tortur, kriminelle, som har afsonet deres straf og er udvist ved dom. Det er klart, at det giver os nogle udfordringer. Men vi har tidligere opnormeret på meget kort tid, og det finder vi os helt i stand til at gøre igen, siger Una Jensen, områdedirektør i Kriminalforsorgen Midt og Nordjylland. Læs også: frygt for terror. Beboere på udrejsecentre må ikke køre bil. Behovet for flere pladser er blandt andet opstået, fordi der lige nu er mange udlændinge, som bliver dømt til udvisning, fremgår det af notatet fra ombudsmanden. Derudover er der mange af de asyllandsøgere, som kom hertil i 2015, nogle af dem marcherende på motorvejen, som nu skal på udrejsecenter. Tale i Bansari optager ufrivilligt delen af pladserne. Den 58-årige mand, som stammer fra Irak, blev overflyttet fra Sandholmlejren i efteråret 2016. Med i bagagen havde han en udvisningsdom samt en dom på 6 år for narkotikakriminalitet. Narkodommen har han afsonet helt tilbage i 2007. Udvisningsdommen har han stadig. Nu bor han i det tidligere åbne fængsel Kærs Hovedgård i Midtjylland i en af de gamle fængselsceller. Jeg føler mig fuldstændig isoleret fra resten af samfundet, siger Taleb Ansari. Taleb Ansari bor på udrejsecenter Kærs Hovedgård. Han blev dømt til udvisning i forbindelse med en narkodom. Han fylder sig med medicin for at holde tilværelsen ud. Foto: Jesper Ipfeldt. Det er, når han er dømt til udvisning, må han ikke arbejde. Han opholder sig derfor mest på sit værelse. Jeg sidder bare her, men jeg er klar til at arbejde, hvis der er en praktikplads uden for Kærs Hovedgård. Jeg kan svejse, sy tøj, siger Taleb Ansari. Han tager mange piller for at holde tilværelsen ud. Medicinen er mod smerter i brystet, depression og søvnløshed. Jeg kan nogle gange ikke sove flere nætter i træk, fordi jeg tænker, siger han. Han er sikker på, at helbredsproblemerne og søvnløsheden hænger sammen med opholdet på ubestemt tid på udrejsecenter Kærs Hovedgård. Til trods for de ringe forhold på udrejsecentret vil Taleb Ansari ikke samarbejde med de danske myndigheder om sin egen hjemsendelse til Irak, hvor han ifølge egne oplysninger ikke har boet siden 1980. Udlændingestyrelse: vi håndterer det i dag. Bor der omkring 200 afviste på centret, men der er plads til 400, altså dobbelt så mange. Omkring 2.000 asyllandsøgere venter i øjeblikket på den endelige afgørelse af deres sager i flygtningenævnet. Ender det med afslag, og vil de ikke samarbejde med myndighederne om hjemsendelse, havner de enlige på Kærs Hovedgård i Midtjylland. Familierne bliver anbragt på udrejsecenter Sjælsmark i Nordsjælland.
Der er således fortsat potentiale for en stigning i antallet af beboere på Kærs Hovedgård, skriver Udlændingestyrelsen i en mail til DR Midt og Vest. Læs også Enhedslisten. Fodlænker til kriminelle udlændinge flopper. Styrelsen vil dog ikke udstikke en mere præcis prognose for, hvornår man forventer at skulle melde alt optaget på Kærs Hovedgård. Men i 2017 oplevede vi også, at det pludselig gik stærkt, og det håndterede vi, siger områdedirektør i Kriminalforsorgen Midt og Nordjylland Uno Jensen. At kontrakten mellem Udlændingestyrelsen og Kriminalforsorgen, som driver udrejsecentrene på vegne af styrelsen, fremgår det dog, at man i 2018 planlægger med fuld udnyttelse af kapaciteten både på Udrejsecenter Kærs Hovedgård og Udrejsecenter Sjælsmark. Udlændinge udvist ved dom 2015, 1520 heraf registreret udrejst, 1138 2016, 1923 heraf registreret udrejst, 1413 2017, 1427 heraf registreret udrejst, 949 domme, som på opgørelsestidspunktet 22. marts 2018, var anket, er ikke med i opgørelsen. Kilde, Justitsministeriet.